Vi står klar med GIFs træner Bjørn Hesselund lige efter kampen, som I taber med 2 mål. Din umiddelbare reaktion på kampen, Bjørn? Min umiddelbare reaktion, det er, at det er selvfølgelig ærgerligt. Vi har selvfølgelig set det anderledes, og føler også, at ved halvleg, at vi kunne have gjort det anderledes. Men modsat står også med en følelse af, og det synes jeg, vi jo alle sammen er enige om, at det var det rigtige hold, der vandt her. Okay, ja. Her til sidst. Ja. Jeres første halvleg, den er jo, det synes jeg der selv er noget af det bedste, jeg har set i lang tid. Hvordan ser du på den som træner? Jamen altså, jeg ser det som en succes. Altså, vi har jo trænet benhårdt på at få åbnet deres 3-3, og det lykkes. Ja. Og jeg synes, at vi har mange forskellige måder, vi griber det an på. Og det er jeg rigtig stolt over, at drengene de går ind og leverer så flot i første halvleg. Men altså, det er sådan det, jeg står med tilbage. Det er så virkelig en hektisk kamp. Altså, der sker nye ting hele tiden, og mange udvisninger. Og ja, vi kan heller ikke fastholde vores 6-0 hele kampen, føler vi ikke. De kommer lidt for nemt til scoring. Så alt i alt, ja, lidt en rodet match, vil jeg sige. Tænker du, det bliver en fordel for Frederikshavn, at det bliver sådan en cowboyfilm, hvor det er dueller hele tiden i begge ender af banen? Det ved jeg ikke, om det er en fordel til dem. Altså, de trækker i hvert fald det længste strå, vil jeg sige, i dag. De har også nogle gode spillere, der har det de spiller meget individuelt. Nogle af dem er meget dribler ind og kører mand. Og det er de gode til det spil, så det kan godt være, at de måske har en lille fordel, hvor at vores chance, det kommer som regel efter et langt kollektivt pres. I skal arbejde stenhårdt for mange af jeres mål. Ja, det synes jeg. Vi har selvfølgelig enkelte, der kan sætte en mand og skyde, men det er meget bag et setup, ikke også? De kommer til de gode chancer. Altså. I har så en periode i anden halvleg, hvor I måske hjælper dem lidt, brænder nogle chancer, I kaster nogle bolde ind til den. Er det lidt der filmen, den knækker for jer? Jamen altså, vi er lige ved at hente dem igen, efter vi har været bagud med et par stykker i starten af den halvleg. Så tror jeg faktisk næsten, vi spiller for uafgjort. Og så tror jeg kan ikke helt præcis huske det. Men det er I er meget tæt på. Vi er tæt på der, og vi må indrømme, uden at være efter Mark i vores mål, men de vinder målmandsduellen i anden halvleg stort. Det er jo ærgerligt, at så simple ting kunne have ændret den her kamp, fordi havde vi scoret på nogle rigtige chancer, så havde resultatet hurtigt vippet, og det var det, vi håbede på alle tidspunkter. Fordi jeg synes virkelig, der er stor cadeau til vores 3-2-1-forsvar i dag. Det synes jeg i perioder, de har store vanskeligheder ved at løse. Jeg synes, de spiller rigtig lang tid. De spiller rigtig mange nøl, ikke også? Og alligevel kommer til en dumt afslutning, hvor de har en eller anden individuel kvalitet, der lige træder ind. Så med det her øje, så er det skide ærgerligt, at vi ikke lige får så et eller andet sted, hvis I alle sammen rammer dagen i dag, så vinder I også den her kamp. Det er lidt det, du siger. Jamen altså, ja, altså det vil jeg da sige, men altså modsat, altså sådan, det vil de nok også sige, også, at der var et par stykker, der ikke ramte dagen. Sådan er det. Altså hvis jeg sådan skal summere op og sige, det er jo sidste kamp i år, foruden vores pokal mod KIF, så synes jeg, at vi har flyttet os fra et nyt hold til et rigtig godt samspillet hold, som kan være rigtig stolt af den her sæson. Det vil jeg have lov at være. Og det udgangspunkt, vi har for næste sæson, det er et helt andet udgangspunkt, vi havde til den her sæson. Så der er alle mulige optimisme. Når vi lige får lagt den her kamp fra, så er det første erfaring i opspillet, vi har. Og så synes jeg, at vi skal klare os selv på skulderen og gå til sommerpausen med en god fornemmelse i maven. Ja, super. Tak skal du have, Bjørn. Ja, tak.